og velkommen til. Jeg vil vise dig, hvordan man hækler en sutsko. Det her er en størrelse 37, som godt og vel. Hvis du vil have den lidt større, så skal du lave den her, selve ringen lidt større. Det fortæller jeg undervejs, og selvfølgelig lidt længere i det hele. Vi tager det stille og roligt. Det er en nybegynderniveau, så skal vi ikke bare se at komme i gang. Jeg har valgt noget akrylgarn. Du kan selvfølgelig vælge, hvad du vil, men det skal helst være lidt stærkt, når det er noget, man skal gå på. Og så skal vi lige huske, at det skal gerne være et helt stykke uden nogen knuder i, fordi at det er ikke så rart at gå på knuder. Men lad os komme i gang. Jeg har valgt en nål, der passer til. Vi er i en størrelse 4. Og selvfølgelig et størrelse 4 nål, ikke? Jeg skal lave en magisk ring. Så starter man lige at dreje rundt her. Sådan der. Tager min nål igennem ringen. Tager fat rundt om garnet og trækker med tilbage. Og slår rundt om garnet og trækker med tilbage. Så er vi klar. Vi laver 6 fastmasker ned i den her ring. Det vil sige, at vi går ned i ringen, tager fat rundt om garnet og med tilbage. Så har vi 2 masker på vores nål. Slår rundt om garnet og trækker med igennem de 2. En til. Ned igennem ringen, tager fat, med tilbage. Slår rundt om. Og en mere. Som sagt, så skal vi have 6 af dem. Husk ikke at lave det for stramt. Det skal gerne kunne give sig lidt. Og 1, 2, 3, 4, 5. En mere. 6. Så er der 6 masker. Vi tager fat i den løse snip her og trækker. Sådan. Så tager vi simpelthen i den første maske, der er, ind igennem. Vi skal ind igennem hele veddet her. Sådan. Nu vil jeg have enden med, derfor lægger jeg den bare henover. Jeg skal ikke bruge den til noget andet, end jeg vil bare gemme den væk, så den kører med rundt. Nu tager jeg simpelthen og tager rundt om garnet, trækker med igennem, og trækker igennem den anden også. Således. Så fordi det er en ting, der skal bruges og gås på og sådan noget, så vil jeg lige lave en ekstra sikkerhed ved lige at binde en knude her. Ikke for stramt. Du skal stadigvæk kunne arbejde med garnet. Sådan. Så er vi klar til at gå videre. Og som sagt, den her, den følger jeg bare med hele vejen rundt. Jeg gør intet med den, end at bare holde den her indtil. I hver maske skal vi lave 2 fastmasker. Den der skal vi ikke i, fordi den har vi lige arbejdet i. Så vi skal i den næste. Og igennem. Tag fat rundt om garnet med tilbage. Slår rundt om garnet og igennem. Og ned i den samme igen. Så skal vi ned i den næste. Der skal vi også lave 2. Husk på, at den løse ende, den trækker jeg bare med rundt stille og roligt. Og den næste. Det skal være så vi har 12 masker i det hele. Vi havde 6 før, nu skal vi have 12. Fordi vi ligesom dobler op. Og det knirker lidt det her garn, sådan er det med akryl.
Så ligger der en der. Sådan. Så skulle vi gerne have 12 masker i det hele. Vi prøver lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så skal vi bare videre. Vi starter med at lave, det er derfor jeg har den her på, det er fordi så kan jeg tælle undervejs. Du kan også bruge et papir, hvor du lige sætter en streg. Til at starte med, så ja, jeg fortæller hvordan jeg gør undervejs. Ja. Men næste maske laver vi en fast maske. Næste maske laver vi 2. Og så vil jeg faktisk lige gøre sådan den her. Fordi nu har jeg lavet en af dem her med 2 i. Og dem skal man lave 6 af. Ja, det bliver lidt nemmere undervejs, ikke? Men så skal vi lave 1. Og 2 i næste maske. Og så vil jeg lige dyk. Du kan sætte en streg eller hvad du nu vil. 1 og 2. Og dyk. Og 1 og 2. Og 1 og 2. Og 1 og 2. Således så nåede vi til det magiske tal nummer 6. Det er ja 6 af de her dobbelte. Så nu skulle vi gerne have 18 i det hele her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Det passer. Så nulstiller jeg lige. Nu skal vi lave, ja du så bare at jeg simpelthen lod den her være nu. Nu behøver jeg ikke tage den med mere. Men nu skal vi simpelthen lave 2 med 1 i. 1 og 1. Og så skal vi lave en dobbelt. Man siger, jo længere vi kommer ud i ringen, jo flere enere skal der jo være. Det er sådan mere at trække det ud, men stadigvæk gøre det fladt. Så. Lige se. Og der fik jeg lavet 2 i. Og så laver vi 1 og 1 og 2. Således. Så skal vi lige lave en mere, hvor der er, at vi udvider. Så det vil sige, at den her gang skal vi have 3 enkelte. 1, 2, 3 og så en dobbelt. Så nåede vi til det
Nu er der simpelthen 30 masker hele vejen rundt. Og lige nu kan man se, at vi bare har hæklet en flad en. Nu skal vi til at lave det simpelthen som en sok. Så nu begynder vi simpelthen bare at hækle selve sokken. Eller selve det lige stykke, kan man kalde. Og det skal der skal du bare hækle rundt. For at du skal lade være med at sidde og tælle 30 og 30 og 30, så er det meget nemt at lige gøre sådan her. Vi tager bare lige, laver en almindelig fastmaske. Så tager vi en sikkerhedsnål eller papirklips, eller hvad vi nu har, og lige sætter i den, som vi lige har hæklet. Fordi så er det der, hvor det er, at vores første maske er. Så man hækler simpelthen bare, nu har vi jo hæklet en, så skal vi hækle 29 rundt. Og der er ikke noget med dobbelt i noget. Vi skal bare hækle 29 rundt. Således. Så tager vi den her ud. Sådan. Og så sætter vi simpelthen den her i igen. Og så sætter vi lige et markat. Jeg har ikke nulstillet. At nu har jeg simpelthen lavet en runde. Der skal selvfølgelig være 30 masker i det hele. Men når du ligesom har taget den her, hvor du sætter markøren i, det er faktisk nummer 1. Så ja, nu fortsætter vi bare med at rundt i ring. Og det skal vi gøre der skal være 30 rækker i det hele. Det vil mere sige, at nu her, når vi er begyndt bare at lave de 30, så skal der være 24 rækker fra dem. Men 30, hvis det er, at du tæller helt herinde fra. Jeg skal også lige fortælle dig med forside og bagside, nu når vi lige er her. Forsiden er som regel den, du har ind mod dig selv. Du kan nærmest se, at der er V, hvor hvis du vender det om, så bliver det sådan lidt mere krusedullet. Måske nogle streger, jeg ved det ikke. Men det er bare nemt at huske, at det der er forsiden, det er ind mod dig selv. Men du bestemmer jo selvfølgelig selv, hvad du synes er pænest, og hvad du vil have ud af. Der er ingen forskel i det. Men vi ses, når vi er nået helt hen til den anden ende. Så nåede jeg til min vejs ende i den her. Nu skal vi til at lave simpelthen hælen. Og vi skal huske på, at selve det nye hælstykken, det skal komme under selve, altså hvis vi siger, at det her det er hælen og foden, så skal du starte på hælen, sådan godt og vel her. Ikke på hælen, men sådan, så langt op mod hælen, men heller ikke helt opad. Det passer bare bedre, så kan du få sutskoen på og sådan nogle ting. Ellers så kan det godt selve åbningen heroppe blive lidt snævert. Godt nok kan det give sig, men det kan godt blive lidt snævert, hvis man ikke lige giver det lidt luft. Så nu skal vi simpelthen i gang med hælen. Og vi tager lige og hækler 24 fastmasker. Og 24, jamen det er fordi, der kommer en åbning heroppe på 6 fastmasker heroppe. Så vi hækler lige 24 oveni. Nulstiller lige her. Så skal vi simpelthen til at hækle tilbage igen.
Og det gør vi simpelthen ved, at vi laver en luftmaske, tager rundt om garnet og trækker igennem. Og så vender vi rundt. Bum. Så skal vi hækle tilbage, og der skal vi have 24 også tilbage. Uden den der luftmaske. Man tæller alle luftmaskerne med. Men vi skal ned i den der og hækle i. Og det er også bare fastmasker tilbage. Og den næste der. 2. Så kan vi jo tælle, hvis der skal være 6 af dem herinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Således. Det passer, at der er 24 her og 6 i åbningen. Husk på, hvis du laver sutskoen større, jamen, så er der jo selvfølgelig flere. Og du laver det jo større herude i spidsen, ved simpelthen at tilføje nogle flere runder, altså nogle flere led i det her udtagning. Med at så får du selvfølgelig 36 næste gang, når det er, at du laver en runde mere med udtagning. Ikke? Hvis det er uforståeligt, så skriv til mig, så skal jeg nok finde ud af en anden måde at forklare det på. Men nu skal vi hækle lidt tilbage igen, og det gør vi simpelthen ved en fastmaske, eller en luftmaske, rundt om garnet, trække igennem. Og så drejer vi. Og så hækler vi tilbage, og vi hækler frem og tilbage, så det er, at vi har 18 rækker af dem, som vi har lavet her. Vi har faktisk lavet 2 nu, så det kan vi lige trykke 2, eller sætte en streg. Og så selvfølgelig tilbage, frem og tilbage, indtil det er, at du er nået dertil, inden hvor det er, eller hvor du gerne vil nå til. Du bliver nødt til lige, måske, at lige måle det med din fod, lige tage den på. Kan du nå rundt om hælen, eller kan det ikke, så må du tage eller give lidt mere. Og det er jo sådan lidt, vi er lidt forskellige. Men jeg vil sige, de kommer til at give sig. Så det skal vi også huske på, at når man går i det, jamen, så kommer det til at give sig lidt mere. Så det må helst ikke være for stort til at starte med. Men selvfølgelig heller ikke sådan, at det strammer, at du ikke kan få blod igennem. Men altså, og det kommer også an på, hvad du vil have. At det skal være sådan en meget løs hyggesok, eller hvad du gerne vil have. Det her er jo bare sådan en opskrift. Så kan du jo selv modernisere det lidt. Man kan jo også lave simpelthen sy rundt her. Hele vejen rundt. Og så får man et lille skaft på. Men der skal man igen huske, at det må ikke være for stramt, så man ikke kan få foden ned i. Man skal altså lige have let at kunne komme ned i. Vi ses, når det er, at vi når til den ende, hvor det er, at vi skal til at sy sammen. Der har jeg nemlig en rigtig god løsning. Så nåede jeg ned til der, hvor min i hvert fald skal slutte. Og så skal vi bare have syet det her sammen. Den bedste måde, hvad jeg har erfaret i hvert fald, det er at gøre det på vangen. Altså det vil sige, at vi skal, nu hvis vi har slutskoen sådan her, så vender vi den om. Lige laver sådan en svip ind, fordi så kommer den til at være indeni i stedet for. Det er bare lidt pænere. Så skal vi se. Så lægger vi dem her op af hinanden. Og skal vi lige se, jeg skal lave en luftmaske. Sådan der. Og så skal jeg over have fat i den maske, der er over i den her side, på den anden side, ikke?
der, igennem, og det kan godt se lidt rodet ud her, men så skal jeg over have fat i den anden side der. Ikke den der luftmaske, der er der, men den anden side. Sådan. Og vi strammer lige lidt. Vi tager fat rundt om og igennem begge to, ligesom vi hele tiden har gjort. Og så tager vi den næste maske, og selvfølgelig den næste maske over på den anden side. Også. Nu kommer solen lige ind lige her, hvor det er, at jeg sidder. Og næste. Så fortsætter vi simpelthen lige med til vi når helt ned til enden, selvfølgelig. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. I behøver ikke at tage de to sidste, fordi det kan godt blive lidt rod der. Fordi der bliver ikke hul alligevel. Men så er vi faktisk nået ned til vejs ende. Vi slår rundt om garnet. Jeg kan lige hente en saks. Så fandt jeg lige en saks. Så tager vi simpelthen bare og klipper. Jeg klipper altid lige, så der er et lille stykke. Sådan her. Og så vil jeg simpelthen bare gemme den her snor væk i selve hælen her. Og så vender vi sutskoet om. Så er den klar til at blive gået til. Man kan få noget skridsikker naturgummi til lige at smøre til, eller smøre ned i bunden hernede. Du kan også sætte nogle ruskens-stykker på der, hvor hæl og fod, er. Hvis du vil have noget mere rundt om her, så kan jeg lige vise, hvordan man i hvert fald starter. Du kan jo også godt bare lave et pelskant rundt om. Og så skal du jo bare køre rundt og rundt. Men hvis det er, at du vil lave noget mere på den, eller bare lave en lille kant, eller ja, hvad du vil, så tager vi lige og gør. Så vi laver en magisk ring. Tager fat du der. Dunk. Og der. Og jeg vil som regel altid starte lige omkring hælen herom. Jeg vil starte lidt før der. Her kan man se, at man har syet sammen. Eller jeg har lavet den her om. Der vil jeg faktisk starte før. Bare lige, så man ikke starter alt sammen lige oven på hinanden. Men så tager du fat rundt om garnet. Trækker igennem. Og så har du to. Og trækker rundt om. Og så er vi bare klar til at køre videre derudad, hvis det er, at man ønsker det. Det kan godt være lidt svært at se nu, når det er, at det er på siden, man skal lave en kant. Men man kan ligesom, hvis man lige sådan, jeg ved ikke, om man kan se, ja, der, skal man lave en maske i. Og så vil man bare blive ved med at køre rundt, og når du skal lukke af, jamen så laver du bare den der, hvor du trækker igennem, og klipper garnet. Og så simpelthen syr, bare gemmer snippen ind. Det er da lidt nemt, og det er da meget lækkert. Kan I have en god dag? Vi hækles ved. Hej!